Jytte er nu blevet 30 år, og hun har stadig ikke fået nogen mand, så hendes far har en overraskelse til hende. Jytte, jeg har arrangeret en blind date for dig. Du skal på picnic sammen med en der hedder Svend. Far! Det er jeg virkelig glad for. Jeg har ventet på det i meget lang tid, men jeg har ikke kunnet finde den rette. Det må vist være her. Det må vist være ham. Hej, mit navn er Svend. Hvad hedder du? Jeg hedder Jytte. Okay, hvor bor du hen? Jeg bor i Vesterhavet. Okay, jeg bor i det kinesiske hav. Det er meget langt væk fra det Vesterhav. Men du ser virkelig lækker ud. Det er skal. Vil du gifte dig med mig? Ja. Hej Jytte, hvordan gik det? Det gik så godt. Jeg mødte en vandmand, som hed Svend, og nu er vi kærester. Det var da godt. Far, Hvad? der er noget, jeg gerne vil fortælle dig. Hvad? Mig og Svend skal giftes. Det lyder da godt. Jytte Hermann Jensen, vil du have Svend Svendsen som din ægte mand? Ja. Svend Svendsen, vil du have Jytte Hermann Jensen som din hustru? Nej, jeg har en anden. Og til mig. Samantha Ibsen, vil du have Svend Svendsen som din ægte mand? Ja. Svend Svendsen, vil du have Samantha Ibsen som din hustru? Ja. Nu må du kysse bruden. Kun for singler? Det er en rimelig godt at være single alligevel.